Okay, det her det er vores andet fysiske produkt. Altså det her det er fast CO2, som hedder tøris. Det hedder tøris, fordi det ikke smelter, men det går over til det bliver gas med det samme. I modsætning til normal is, som bliver til vand. Ja. Og det her det er en af tricksene, som de blandt andet bruger i film og teateret. Det er, at man putter vand på, og så fordamper det. Og fordi at CO2 er tungere end luft, går det nedad.